Und dann ist noch der. Also noch richtig Piss. Der ist der noch richtig Lord, der Herr. Wie tut so mein Gang nur, ey. Wenn jeg ikke, hvad vi gør, skal jeg, hvad skal vi gøre? Hvad er det ikke, løb? Vi skal have fundet en base, ikke? Og så raper vi alt i nærheden af den base. Det er det super, man ikke får noget ud af at slå de der ihjel. Vi skal videre, skat. Vi har ikke tid til at være her, kom. Nej, jamen, vi noget. Skal have noget, vi skal have nogle fakler. Ja. Den græder, når du slår den, skat. Du må ikke slå dem så hårdt. Hvorfor er der nogen, der lyder som zombier nu? Fordi jeg tror, der er zombier. Hvor? Lad nu være med at komme her. Jeg er i gang med at ødelægge. Lad være, skat! Jamen, der er en zombie, siger du. Get out of my face. Jamen, jeg skal lige fjerne stigen. Kom, vi skal væk herfra. Det er fordømt by, og vi har tømt den en gang. Vi skal ikke være her. Hvad er der derovre? Hvad er det? Hvad så der? Hvad er det? Der ligger en by til herovre. Kom, skat. Kom, er du med? Ja. Pas nu på de der fucking læsøfolk der, ikke? Shit, de har bare dannet en mur. Ja, og man kan faktisk lave en mur af kaktus. Det dræber dem rigtig hurtigt. Det kan godt være, at vi måske skulle gøre på et tidspunkt. Derfor tager jeg altid alle kaktusserne, sådan, så vi har en masse. Du kan bruge dem som mur, og den vokser jo selv, jo. Au, for helvede! Au, din lorte lu... Skø... Sådan noget... Du kan bare lukke ind i mig. Jeg skal lige demonstrere, hvad du gjorde. Kæft. Kom nu, vi skal overleve det her, skat. Jeg gider ikke dø igen, okay? Det er ikke Benny One, det her. Vel? Åh, savner du ham? Vi savner Benny One. Ja. Han var desværre, han er for lige øjeblikket, han er indisponibel. Men det kan godt være, at han måske, hvis han er heldig, joiner vores verden. Pas du på, skat! Åh, den har brændt af, eller hvad? Begynd at tøm byen. Vi skal suge byen tom, skat. Suge den. Sug lige lille satans lækre kvinde. Sug. Tag alt hvad der er af træ. Hvorfor har jeg kompas? Det har vi alle sammen. Det er servermenuen på Guns & Craft. Den havde jeg ikke før. Nej, den har du fået nu. Åh, for helvede, der er lort ude i huset der. Er der ikke en smed i den her by? Og det er voldsomt, det bliver det. De råber bare efter hjælp. Der er en gamba her. Okay, se. Er der slet ikke nogen, der er ikke nogen smed i her, skat? Den er lort, der. Har du nogen ubehagelige mumis? Wow, shit! Ja, der er ubehagelige spongoer herovre. Jamen, det larmer helt vildt. Hvorfor? Lad være med at stå deroppe. Nå, jeg kan godt klare den. Det var ikke mig, der slog en villagee. Det var ikke mig. Er det dig, der eksploderer alle mulige ting? Der ender man. Skat, ender man kigger på mig. Ja, kom skat, du skal ikke være der, der er en skelet, der står og sigter der, skat. Pas du på, skat. Pas du på. Pas du på, der kommer creeper. Løb væk derfra. Løb væk derfra, dit blinde svin. Løb, skat. Løb nu væk. Ja. Du skal ikke have mere. Løb. Løb. Og så løb i stedet hen, vi løber hen. Jamen, vi skal finde en fucking pyramide. Det er det ultimative bedste sted at bo. Kom, vi lover den her band mineshaft. Det gør også, kom skat. Er du med? Ja. Grunden til, at vi dør, det er, fordi vi ikke har nogen byggeblocks. Sådan så, kæft, det er en høj kaktus, det der, var. Har du nogen set så? Du har højst sandsynligt lige fældet den eneste, mest unikke kaktus i hele den her ørken. Bare lige sådan, du kan lave din egen. Nå ja, okay. Ej, her kan jeg ikke lige være. Nej, men vi bliver nødt til at være her, fordi vi skal have det der i de kiste her. De indeholder alt muligt spændende, nemlig. Vi skal bare ikke, okay. Du skal bare ikke hoppe ned i hullerne, okay? Som jeg gør nu. Det skal du ikke gøre. Okay. Så tager jeg alt det lort, der er, sådan, så vi har noget at starte med. Mm. Jeg tager træet. Det kommer nok til altid, men det må du gerne, fik op bruge træ. Og så når det er ved at blive nat, så skal vi altså bare væk herfra en fart, okay? Okay, push. Ja. Der er jord hernede, det begynder jeg lige at snuppe. Kan vi ikke snart lave nogle axes og sådan noget? Jo, lige så snart du får nakket det der træ der. Yes, sir. Sådan, så vi har nemlig ikke nogen saplings. Vi kan ikke slå os ned, for vi har nogle saplings, så vi er nødt til at finde nogle saplings. Ja. Men vi skal også noget jord, for vi kan ikke lave mad eller træer, før vi har jord. Jeg har jord, jeg har 4 jord. Jamen, det er sgu ikke rigtigt nok. Har du ikke jord? Jo, jeg har 37 jord. Åh, så er det godt på vej. Ja, selvfølgelig, men nu kommer der zombie-pis. Er der overhovedet ikke nogen træer i den her verden? Nej, ikke default. Vi skal finde en sapling i en kiste. Uff, der luder kyllinger igen! Hvor?
Ah, den kunne ramme deroppe, den fanden kunne ramme deroppe. Den slår mig fandme ihjel. Den slår mig kraftedeme ihjel. Ja, det er ved at blive mørkt. Den slår mig ihjel. Den slår mig ihjel. Det slår mig ihjel. TPGXP Gaming. Miss. Det er godt, skat. Det er godt, det der. Pas på. Pas nu på. Pas nu på. Åh, vi kan bruge den der. Kan vi ikke bruge den? Vi skal væk herfra. Det er et dødsfelt, det her. Skat, du kan ikke bruge kyllingen. Kom nu væk, Mac. Kom nu væk. For helvede. Der er da været fokuseret på den åndsvær. Kylling, prøv at se der! Løb! Løb! Løb, forkerte vej, du løb for helvede! Løb den her vej, løb den her vej. Kom pusse. Vi skal op hernede. Det er det, Simon. Skal ikke op hernede. Det er dumt. Det er dumt. Det er bare dumt. Er der med, Posh? Det er der hoppet ned. Det er godt. Vi skal have nogle materialer. Vi kan ikke gøre en skid, for vi har nogle materialer. Når vi mister dem hele tiden, så er det med, skat? Ja, ja. Følg nu med, ikke? Jamen, Indermanden er der. Indermanden er bag dig. Jamen, den gør ikke noget, mindre du kigger på den, din kæmpe søde bæst. Jeg kan ikke lide Indermanden. Nej, det ved jeg godt. Det er dumt, Indermanden. Okay, vi skal dig ikke med her. Kom, skat. Kom, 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 kom. Nej, hvad laver du? Nej, vi skal finde en ny village. Kom, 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 kom. Jeg kigger ned i jorden, jo. Kom. Jeg må kigge på Indermanden. Nej, men du behøver ikke. Du må godt kigge på alt andet. Kom, vi skal den her vej. Jeg kigger altid ned i jorden, når Indermanden kommer. Kom, skat. Du skal ikke sige, at det er lige kaldt dig skat, det må sgu da tælle for noget. Lad da være med at gå til angreb på den der stakkels slime. Det er ved at blive nat, ikke også? Kom nu med for helvede, kvinde. Men min hastighed snapper langsom. Jamen, så tag noget af det guldrødder, du har nakket for mig af. Godt. Nå, ja. Og så kom med. Jeg skal lige spise mig med. Ja. Nej, ikke alligevel, fordi nu kommer der lige sådan i de der grimme... Ja. Kom, kom, skat, kom, kom, kom. Ja, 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 ikke hast. Jeg er ikke med slik. Nej. Så nu er du ikke glad mere. Du gik lige ind i en kaktus, gjorde du ikke? Nej. Du gik fucking lige ind i en kaktus igen. Du kan godt lige bare miste liv. Du kaster bare liv nogen. Vi har lige været der. Vi har lige været der. Det er farligt der. Jamen, vi skal have et sted. Det bliver snart nat, jo. Jamen, så må vi tage der, og så må vi bare... Nej, men så kom. Så går løbe bare den her vej. Men døde vi egentlig ikke der? Jo, vi gør. Men vi havde alle vores ting ligger her stadig, så. Hvorfor? Også når vi døde? Ja, det ligger der op til 6 minutter. At vi har brugt 6 minutter. Ja, men det er 6 minutter, hvor det her område er renderet. Det er lige meget skat, du forstår det ikke alligevel. Det ligger garanteret stadigvæk. Okay, hvis jeg tager mad, så finder du tingene. Jamen, jeg skal bruge mad. Jeg kan ikke løbe, du har taget alle mine ting, jo. Skat. Der var et dungeon. Skal jeg give dig noget mad? Ja, du skal i hvert fald give mig et eller andet. Du har alle mine ting. Her, så tager så er der guldrødder. Her. Okay, det er ved at blive nat, skat. Stabiliser, ikke? Stabiliser. Nu til at stabilize. Stabilize. Ja. Det vil sige, at vi skal... Okay, for at se, hvor svært ud det her. Hey, der er en vogn. Der er vogn, der er vogn, der er vogn. Ja, tag vognen. Alt hvad der er egentlig, den skal du også tage. Tøm den. Jeg har fået en task. Jeg har så snart ikke mere plads. Har du ikke? Jamen, så giv noget. Jeg vil gerne tage imod det, men først når vi er inde i... Skal jeg tage vognen også? Nej, bare den være. Okay, jeg begynder at tage nogle materialer. Sådan så vi har noget, vi kan lave i det primitive hus her, okay? Forstår du det, skal? Ja. Det er godt. Hvad sagde du? Idiot. Du er bare douche. Du er så douche, skat. Ja, jeg sagde... Tag noget primitivt... Ja, jeg har så en pickaxe til at tage det her, men du kan godt tage noget træet, så kan vi lave nogle tools. Ja, men jeg har taget masser af træ. Hvis men guldrød. Hvis vi selvfølgelig kan finde, du ved, flere vogne, der indeholder de ting, vi skal bruge. Jeg tror, ja. Der er en vogn til herovre. Jeg prøver lige at se, om ikke vi kan finde... Skat, vi skal snart finde et hus. Jamen jeg ved godt, vi skal bare barrikadere os inden, og så må vi så klipper vi. Så laver vi edit, ikke? Ja. Oh, næste lille skider ikke på vej. Jeg lå lige rundt og lootede de sidste vogne, og så finder du et hus, skat? Ja. Godt. Oh, der er mange vogne her også. Jeg kommer. Jeg skynder mig. Jeg lover ikke at dø, ikke? Ved jeg hvor du er, og ved du hvor jeg er? Nej. Jeg kan ikke spurgt. Oh, nej. Nej. Det bliver nat nu, skat. Det bliver nat nu, for helvede! Det bliver nat nu, jo. Ja, men jeg kan ikke komme op til en pind i vejen. Du skal ikke dø nu. Du skulle have fundet et hus. Du skulle have gemt dig i, ikke også, kvinde? Jamen, jeg har fundet et hus, jeg kan gemme mig i. Der er bare ikke nogen dør. Der er heller ikke nogen væg, din kæmpe... Det er jo ikke der! Har du ikke en dør på dig? Kom ind, for helvede. Nå, jeg har en dør på mig. Skal ned. Så sæt dig en dør. Jeg har en dør, så. Har du en dør? Så sæt døren. For helvede, kvinde. Men. Okay, vil du lave et crafting table? Ah! Lad være med at åbne! Lol, no. Det var ikke meget lukket. Vil du lave et crafting table, skan? Ja. Gør vi det her? Ja. Yeah. Du har også... Nej, kan du bare give mig nogle af alle de ting, du har? Fordi du har også en masse lys og fakler og... Jeg har faktisk et crafting table lige her. Sæt det. Lige der. Yes. Godt.
godt. Hvad vil du have? Jeg har vogn. Jeg har to vogne til dig. Jamen, jeg kan ikke bruge vogn til noget, skal jeg. Lad nu være med at give mig vogn. Jeg har to chest også. Ja, dem har jeg også masser af. Jeg skal have noget træ. Jeg skal have noget, vi kan lave noget med. Har du noget sten? Ikke på lær. Jeg har noget iron. Ja, det kan vi også godt bruge. Så laver vi nogle basic ting, okay? Så kan vi lave en økse og en... Ja, en økse og en... Det er det, jeg siger. Nogle basale ting, ikke? Okay, så vi kan lave... Vi starter med... Vi skal begge to have et svær, ikke? Det er vi enige om. Ja, det tror jeg nok. Med de der ånder. Ej, jeg hørte en døde. Ja, pus. Ja, hold nu kæft, ikke? Se, nu er du for langsom, ikke? Ingen hænder, ingen smuk. Hvorfor ser du så seriøs ud, skat? Hvor lidt sød, hvad er lyd, var? Jeg kan ikke lide lyd. Hvad? Jeg har sådan noget lapis lazuli. Lazuli. Lapis lazuli. Det er det, som du ser ud, skat. Jeg har det der lapis lazuli. Det er det der sten, der er blå. Ja, jamen, det er skide godt. Vi kan ikke bruge til en skid. Her har du en pickaxe, skat. Jeg har ikke mere. Okay, vil du have en kylling? Prøv, giv mig noget af det lort, du har, og så tag imod nogle af de ting, jeg rent faktisk giver dig. Nej, vent, nej, put alt, hvad du har ned i den her kiste her. Flyt dig. Hvorfor kan du ikke selv flytte dig? Sådan der. Put det der ned. Alt det, vi ikke skal bruge, putter vi derned. Hvad mener du, vi skal ikke bruge? Vi skal ikke bruge guld? Nej, prøv at høre. Det her, det er bare sådan, så vi ved, at vi har. Ikke også? Okay. Kan du se det? Der er ikke plads til mere nu. Jamen, jeg tager imod noget af det. Jeg tager noget af det der. Vi går også til noget. Jeg holder vores precious fru. Her, tag det her brød her, skat. Det er 13 brød, der ligger nederst. Tag det. Godt. Vi mangler at lave to økser. Sådan så vi rent faktisk kan nakke noget af alt det træ, der er rundt omkring, ikke også? Sådan så vi kan begynde at lave, du ved, federe ting. Vi kan lave et hus. Så jeg lægger lige en økse derind, ikke? Ah, okay, det var voldsomt. Hvad? Det var sådan... Vi har sådan noget uld, vi har uld. Vi har ikke nok, har vi? Jeg har én uld. Det er ikke nok for helvede! Okay, hvad kan vi bruge derinde? Vi har en bog af et eller andet slags, sådan en enchanted bog. Har vi det? Ja. Nå, er det rigtigt, der kan vi putte på noget, men det kræver, at vi har en armbold først, og det koster helt vildt meget jern at lave, så det har vi ikke råd til. Jeg går ned og miner lidt, okay? Ind i huset. Okay. Der er godt nok action udenfor, skal jeg lige love for. Skrub nu af, villager! Fuck nu af, John! Gå nu væk! Sådan. Jeg kan ikke se, der er action lige ude foran. Jamen, det er der. Åh, jeg kan se en. Wow! Nej! Er de kommet ind? Nej, det er værre. Er villager, der kommet ind? Nej, det er værre. Hvad? Jeg er ufrivilligt kommet ud. Nå, det skulle jeg lige have sagt dig. Det glemte jeg at sige. Hvad glemte du at sige? Må jeg høre det? Nå, du glemte at sige? Jeg glemte at sige, at der er et hul nede under den. Nå, okay. Tak for det. Der var ikke hul, et hul i siden, der var hul under os. Satan, mand. Nej. Sandstone, nu okay. Lad være med at hoppe derned, du dør, skat. Shit. Hold dig væk derfra. Hvorfra? Bare skrub af. Jeg går op. Ja, jeg bare går vær. Op du, nej, du kan godt komme med. Du kan komme med. But you need to take yourself together. Okay? Nej, nu, that's it. Nu dør vi til John. Så er det slut. Shit. Jeg skal lige have en skovl. Jeg tror, det er voldsomt. Det er rigtig voldsomt, det her, mand. det er et intenst spil. Vi er bare sådan, vi killer os fuldstændig. Vi er nogle svin. Vi er nogle dirty svin. Okay. Jeg vil gerne ned og mine lidt, så vi har noget sten, nemlig. Sådan, så vi kan begynde at, om ikke andet, bygge et hus. For helvede! Skat, lad nu være med at løbe dig ned, din kæmpe narkolort! Det var ikke noget... Jeg faldt dernede i går! Nej, du gjorde ikke! Jo, jeg gjorde så! Jeg så godt, du hoppede bevidst herned! Tag sten! Jeg skal nok... Stabilisere dig selv, kvinde! Ja, helt! Der er creeper! Du skal ikke lukke ned i hullet, mand! Du skal da creeper. Dræbe lortet! Hvad laver du ved det der? Hvorfor slår du mig? Fordi du joggede ind foran mig, jo! Ja, jeg døde jo, ikke? Hvis skyld er det? Hvis skyld var det? Det var dig. Det tror jeg vist nok ikke. Nå. Okay, vent lidt. Tager du alle mine ting? Jamen, jeg har det, men jeg skal lige stabilisere det hul her, inden jeg teleporterer dig hen, okay? Okay. Jeg graver et hul. Okay, er du klar? TP... Bum, sådan. Så stå helt stille. Og så kom herned. Nu sætter jeg lige noget lys, så dem, der følger med, kan se noget, ikke? Er du stabil, skat? Her er dine ting. Tak. Har du det hele nu, Pusse? Ja, tak. Du er så god.
Og her har du halvdelen af faklerne. Har du stabiliseret det her hul her, eller hvad? Ja, jeg har, det er fuldstændig secure. Tight nu. Det er tight, det kan jeg fortælle dig. Du skal nok ikke grave den vej. Hvorfor ikke? Du skal grave lige ud herfra. Det her, det er her, hvor vi går ned, ikke? Og jeg kan altså ikke lide det der åndenlyde. Fordi nu der holder den der mineskak der, den holder faktisk taget oppe. Så hvis vi kan arbejde os ned herfra, uden at åbne for meget, så vil det være super. Ja, du åbner lige det hele. Jeg ved det godt jo. Jeg skal nok dække det igen jo. Jeg skal bare lige have lidt. Shit. Altså, kan der være mere drabelig lyde, altså? Det er rimelig intenst. Det er rimelig intenst, det spil her. Hvor kæft var det intenst, mand. Sådan, nu er der lukket, ikke? Altså, jeg synes stadigvæk, vi har masser af ting op i hytten her, som vi godt kunne bruge. Jamen, vi skal jo ikke væk fra hytten, skat. Vel? Vi skal ikke væk fra hytten. Vi skal herned og mine, så vi får noget sten og lidt. Måske lidt materialer og den slags. Er du med, Posh? Jeg er ikke med, men jeg er på. Du har redskab, ikke? Jo, jeg har redskab. Så kom, så går vi herned, fordi her er der nemlig noget cobblestone. Åh, oh, shit, det var bare dig. Du hoppede lige foran, hvis jeg havde hakket dig i hovedet, så var du død der, sagde igen. Skat, du stopper nu med det der, hop ind i. Hvad er det for pis, det der? Jamen, der er zombie-lyd over alt. Jeg prøver mig at have det. Shit. Du skal ikke mene den der vej, skat. Er du hold da kæft. Hvad? Der har du vist nok fundet gaven der. Pas nu på, skat. Sådan. Nå, hvad er med at gå herover? Gå væk herfra. Væk. Au. Fed idiot. Lad nu være med at ødelægge stigen op. Skat, hvor meget spongo er du? Stop dig selv, kvinde. Du skal ikke derud. Lad være. Lad være. Stop, jamen, skat. Jamen, du siger, jeg skal grave. Jamen, skulle du ikke bare tilfældig steder? Kom herover. Jamen, det er se, fint. Her. De der ånder forstyrrer mig. Det er lige så fint her. Jeg bare grave her. Ja. Hvorfor brugte du ikke? Jeg graver ikke her, der er zombier dernede. Så lad far komme til. Ja, det er noget rigtig pis her. Hvorfor er der så meget lort under jorden? Fordi vi er en mineskak, skat. For helvede, kvinde. Jeg synes, det er din skyld, det der. Kom herop. Det er snart dag, skat. Kom. Ja, vi er på taget. Vi skal væk herfra. Det er et rigtig dårligt sted at være, det her. Ja, vi tager de vigtige ting. Sådan. Godt taget. Har vi alle sammen det vigtige? Vi har alt, hvad overhovedet var. Det er også det, vi skal have. Og så begynder jeg altså det at pille taget af. Pas nu på, at du ikke jogger ned i hullet, ikke? Kan du se det dømmende blik? Ja, det kan jeg. Jeg kan godt fornemme det. Det er bare fordi, at du ved, at vi kan bruge de her sandstones til at bygge med i fremtiden. Der er helt stille nu. Hvorfor er der så stille? De døder. Kom, skat, kom. Ej, der var larm igen. Ikke, lad være med at gøre det med sværet. Ikke også? Det gør det med brødet. Ja, eller hånden, eller sten, eller et andet. Okay, vi har alt meget sand på mig, jeg kan ikke bruge zombiehjerner til noget, jeg kan ikke bruge en rotten kartoffel til noget. Jo, har vi dræbt alle i villagerne? Hvad? Er alle villagerne døde? Det håber jeg ikke, har du dræbt dem? Nej, jeg har ikke dræbt dem. Kom, vi skal have taget sandet, skat. Eller jorden. Jamen, jeg tænkte bare på, om eventuelt, at vi skulle bytte nogle zombiehjerner til noget. Nå, men så mange har vi slet ikke. De skal have 48 zombiehjerner for at bytte til noget, og det har vi jo ikke. Altså, det kommer vi aldrig til at have. Så vi skal bare have nakket sandet. Et godt trick, det er at tage noget sand, egentlig. Det kunne egentlig godt være, at skulle gøre det, så bare gør sådan her. A few moments later. Vil du med, okay. Skat? Ja, hvorhen? Vi løber den her vej. Jeg har er en god... den vej, vi kom fra? Nej, det var det ikke. Vi kom fra... Åh, det er det! Det er, kan du se, det var vores hjem? Det er vores hjem, skat! Kan du se? Er det vores hjem? Pusse, hvor er du henne? Hvorfor er det vores hjem? Hvorfor er du dernede? Fordi det der, det er det mest bedste sted at bo i spillet, det der. Det der, det er the shit. Det kan jeg godt fortælle. Kom, skat. Kom. Jeg er med, altså. Hvorfor croucher du lige der? Crouched. Hvad mener du? Det er det vores hjem, ikke også? Og der skal vi lave en rigtig smart... Skal vi grave af ind, eller er der en dør? Hvad? Er der en dør? Der er ikke nogen dør. Jeg skal nok vise dig, hvordan man kommer op. Vi finder hjørnet her, ikke? Det er her, vores trappe kommer til at gå op, og så gør vi sådan her. Så laver vi sådan en spiraltrappe hæver den op. Langs siden, er det ikke smart? Hvor tidy. Jo. Tidy. Ja.
Spørger du os inden nu? Så vil det her kaktus, du ved, vokse på et tidspunkt, ikke? Og så... Og så har vi en mur rundt om os. Lad nu være med at gå ind. Du gik ikke lige ind i vores egen Nej. Mur. Nej! Jo, du gjorde. Nej, ikke. Okay. Du er så sød, skat. Hold kæft, hvor er det bare dejligt, bare. Din skidderik. Nå, men altså, så vil vi vende tilbage i næste episode, hvor vi skal over og udforske det der, ikke? Er du, skat? Hvor? Det der også skal vi udforske bagefter, når vi har været her. Jeg kan se, der ligger et bibliotek derovre, skat. Hvor? Der ligger et enderspawn. Der ligger et enderspawn derovre! Okay. Shit, man! Fuck, det er sygt, man! Hold nu kæft. Hej.